velkommen til der, vi. Ja, det har vi. Det er fordi, jeg optager sådan. Og det er altså en iPad, vi optager, for det er derfor, at vores ansigt er lidt mærkeligt. Ja, jeg optager også på kamera. Ja, Og jeg tænder lige lys, og så er det bedre lys. Ja, det gør jeg. Nej, det gør jeg. Nå, okay. Hvor pinligt. Det er altså en iPad. Og det her nede, det er en iPad 10.2. Der er også sådan. Ja. Hej Siri. Min far arbejder. Lys på vandværelse. Ja. Det kan desværre ikke hjælpe. Nej, det gør jeg ikke. Hej Siri. Lav blå lys på vandværelse. Hvor fedt. Prøv at se her. Nej. Kig derop. Er det ikke fedt? Det er lidt lilla for jer måske, men det er lige... Ja, hvad skal vi egentlig lave? Det ved jeg ikke. Skal jeg pisse eller hvad? Ja, men det er lige meget. Hvor skal jeg stille min skærm? Det ved jeg ikke. Vi kan optage nogle... Vi kan optage, hvor mange krystaller jeg har. Jeg har en. Jeg ved ikke, om man kan se den. Er de radiatorer for Det er ikke krystal. Og det her, det er alle mine andre. Det er ikke flot. Tryk den op, den tager den. Ja, det er fedt. Der skal jeg også stille min. Det er sgu fedt. Vi optager altså præcis samtidig næsten. Jeg er bare lige nogle sekunder fra ham. Er du? Det er lige meget. Ja, det skulle lige mig. Den vælter! Vælter den? Den var lige ved at vælte. Nej. Ej. Ja, det er et godt sted. Har du noget tomt, jeg er stille foran? Tom? Ja. Så er den ikke vælter. Din kan jo ikke vælte, fordi den har det her kort. Nej. Den er ret tung. Ja. En Wii. Det er ikke en Wii. Det er en DS. Ja. Hvor er dumt, det der. Og det er. Det ved jeg ikke, hvad er. Det er Det er chokolade. ketchup. Nej, det er ketchup. Jeg viser lige krystal her. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men ja, jeg viser den også lige. Prøv at se. Jeg har fået den her af min nisse. Har han fået en med næsten? Ja. Jeg har også fået de der mange krystaller derude, som jeg viste. Ja, de er så også ret fede. Ja. De står bare foran kameraet. Er det ikke bedst, vi sidder sådan ved siden af hinanden? Det er det, jeg kan dreje den her. nej, så kan vi begge. Jeg tror bare, det er... Hvordan Vi sætter oven på den her stol. Hvordan får vi sol op? Nej, det kan den ikke. Den fjerde er gået i stykker. Men får lige komme her. Du sætter dig her. Nej. Jo. Nej, det er fordi, det skal sænke. Hvad? Det skal sænke. Sink. Ja, altså sænke stolen. Nå. Det er fordi, jeg vejer ikke så meget. Jeg vejer kun 1 kilo. Ej, det er sjovt. Hvad er det der? Ej, vi skal ikke tale om deep i dag. Det er flot. Ja, du må gerne. Hvad? Du kan godt lige vise den til begge kameraer. Nej. Prøv at se, den her, den er ikke bare flot. Prøv at se, er den ikke bare flot? I'm Harry Potter. Nej, det er sgu ikke. Det er en krystal. Det er en krystal. Ja. Ja, jeg viser den også. Viser den der. Og det er altså sådan en... Det koster kun 80 kroner. Og prøv at gå i den der butik, der hedder Ganesha inde i Aarhus by. Og hvis I også gerne vil købe krystalperler, så skal I gå ind på så skal I altså gå ind på Unik Perler. Jeg gentager unikperler.dk. Unikperler.dk, okay? Det skal I lige huske. Fordi det er ret fedt der, at man kan købe Det der man kan købe en emerald, ikke? Til kun 180 kroner, tror jeg det er. Emeraldperler. Prøv at tænke på det. Er det ikke bare sindssygt? Det er så sindssygt. Vi skal nok lige sidde på din egen stol. Ja, vi vil lige vise dem til det der. Jeg har vist den til.
controller for det til den? Ja. Den er 16 bit. Apple TV. Jeg tænker bare, at vi skal vise lidt om krystaller. Det er sådan, ja. Den der, altså jeg har også fået den. Jeg har også fået den her af min nisse, og ja, den er også ret flot. Er det ikke bare vildt, min nisse er så sød? Det synes jeg i hvert fald. Og skal vi ikke rulle gardinen for, så det ikke tager lidt tid, og den går ud af fokus? Nå ja. Så går den nemlig heller ikke ud af fokus. Så skal vi have lidt skarpere lys. Ej, hvor er det fedt, det her det LED-lys. Så fedt. Det er så fedt, det er så fedt, det er så fedt. Så se mig. Ja, prøv at se mig. Det er Shadys trøje på. Kan lige se? Shadys. Det er lidt... Ej, du siger til at lave reklame for Shadys. Jo, det vil jeg gerne. Gå ind på geek.dk og så søg efter Shadys. Det er nok spejlvendt for jer, men det er lige meget. Gå ind og køb hans merch. Okay. Det er #reklame. Gå derind. Han laver reklame. han har slet ikke blevet bedt om det. Nej, men det er fordi, vi vil gerne have støtte ham. Og så går jeg også ind på... altså, jeg har også en plakat med det. Vil I se det? Den lige her. Og der er så autograf. Is Julex Shady Subsea. Ja, og så, altså, det er snart jul, og så gå derind, og så skriv nogle af deres merch på ønskelisten. Det er så godt. Ja, okay. Jeg har også deres julekalender, kan I vise? Skal Den jeg skal sige? jeg også købe. Ja, Det er nok lidt. Jeg har kigget min mors beskeder, ikke? Og så kan jeg se, at min farmor købte en Journey-task til mig til skole. Så altså, I kan også se mig. Jeg har fået en tatovering. Den kan du se. Den kan I ikke se. Og det er den 3. december i dag. Er det ikke bare Skal du fedt? åbne julekalender nu? Ej. Har du åbnet? Ja. Fuck. Altså, jeg har så et billede af den. Jeg kan lige vise det. Jeg skal lige se, min kravlende så ned så. Er det ikke bare fedt? Altså, det der, det er mig. Og det er Shadys, og det er Julex. Hvor jeg har stadig sovet i hele mit hoved. Det er Shadys, og det er mig, og det er Julex. Det er ret fedt. Ja. Der er min kravlende sokkeben. Grunden til den her video, den er så lang tid, det er fordi, det er den nok ikke for jer. For os er den, fordi vi plejer kun at lave videoer sådan på 2 minutter, ikke? Den er 8 minutter, den er over på 8 minutter nu. Altså lidt over. Det er lige meget. Ja, det er ret fedt. Og jeg har så også jeg har jeg har 2 autografer for ja, YouTuber i hvert fald. Og jeg har også fugle, hvis I så piper lidt. Hvad er der siger sådan? Det ved jeg ikke. Skal vi ikke bare stoppe videoen her? Jo, farvel!